Hvad så, drenge og piger? Det er DJ Noise Gaming, og i dag så vil jeg starte på en karriere. Det bliver ikke spillerkarriere, for det er pænt dårligt til, så det bliver bare træner. Lad os bare sige, ja, altså fortsæt. Nej, det bliver for snyd. Lad os lige tage nogen i Tyskland. Tager de der, Schalke. Det vi tager, så se hvordan det går. Lad os bare være med i European International Cup. Meget bedre, synes jeg. Så, I får lov til at se vores sæson her. Se. Det her er det første hold, vi skal kæmpe imod. Bedst. Og det er den 5. Næste kamp her. Det er den 8. Og så Napoli den 12. Okay, nu forstår jeg, hvad de mener med kantspiller, men lad os bare gå videre. Andrew Schürrle. Lad os sige noget til ham. 9,10 millioner omkring. Og jeg har 17. Okay. Jeg gik på 12 og 3. Afgive bud. Ja. Så er det bare med at vente. Og lad os gå i gang med at spille vores første match. 17. Ej, det er sgu lige... det er sgu lige for meget. Jeg har ikke engang 17, så hvorfor skulle jeg give 17? Jeg bare spilder penge. Skal i gang. Jeg tager bare hjemme og ude. I får lov til at se vores hold. Huntelaar i angrebet, Mersen i COM, altså centralt offensivt midt. Typo Martin i venstre midt. Rutsika i CM og det samme Gaze. Og så Sane i højre midt. Kaskara i højre bak. Matip og Høvedes i central bak. Og Gymnastik i venstre bak. Og så har vi Flamman på mål. Okay, de får lov til at starte med bolden. Da vi er hjemme, og de er ude. Vi tager det bare stille og roligt. Det var da tæt på. Kom nu. Jeg skal få bolden her fra ham. Ja, vi får lige lov. Det var tæt på. Ikke meningen, ikke meningen. Kom igen. Hvis han lige havde haft lidt mere boldkontrol, ikke? Kunne jeg score. Så jeg er ikke sådan helt Schalke-fan, men igen, det er heller ikke, at jeg ikke kunne finde nogen fra Bundesliga, men fra Dortmund og Bayern. Den sad perfekt. Den sad. Godt lavet den der. Nej, det var godt godt. Desværre. Jeg tror lige, det var ham, der lavede. Ham, der lavede det. Kom igen. Godt tænkt. Det var rigtig godt tænkt. I skal bare komme igen. Nej, I skal ikke give op. Kom så. Rolig, rolig, rolig. Byttedyr.
Det var lidt dårligt sat af ham, eller dårligt sat af ham. Godt set af ham. Nej. Det var for sent. Jeg skulle have spillet den lidt før. Jeg skulle have spillet den noget tid før. Okay. Det er også rigtigt. Bare kom videre. Godt hoppet. Okay, jeg troede lige det var mine spiller. Jeg troede lige. Jeg får lige lov til igen, altså. Så er det perfekt. Jeg må virkelig undskylde, at det var for meget for jer, altså. Shit. Ikke de der skills. Ikke de der skills. Shit. Desværre. Sande, det er ikke godt nok, det der. Det er ikke godt nok. Det er ikke det, jeg forventede af dig, men... Shit. Godt reddet af Færmeren. Så er det dårligt spillet. Der er lige flest til mig. Det er sgu lige meget. Så ja. Det er godt at se FIFA. Det er lige den kanal, I får. Og andre danske videoer. Det er lige det, I får. Der er faktisk lidt frispark. Men det siger han ikke noget til. Så. Vi ses i den næste halvleg. Så ja, vi er tilbage nu, og anden halvleg er begyndt. Det ved jeg ikke, hvordan skete. Det var også det helt lang tid siden jeg spillede FIFA, men ja. Så gik de der skills jeg havde. Det er ret svært. Hvad er det for noget? Jeg skal lære deres spillestil at kende. Jeg tror ikke, de lever op til min spillestil på her. Og nu, jeg kan ikke bare føre 1-0. Det er ikke godt nok det der. Det er der ikke. Der er ikke offside det der. Det er godt nok. Hvad? Jeg troede lige, jeg havde bolden, så jeg løb. Kom nu. Min spiller er så langsom. Det er utroligt. Hvis du bare har væltet, ikke, så vil der være straffe, så jeg kunne score.
Men det så det åbenbart ikke ud til, han gjorde. Hvad sker der? Hvad? Udnyt det bedre. Han scorer. Det forstår jeg virkelig ikke. Det er jeg skuffet. Jeg er rigtig skuffet. Men jeg undskylder i forvejen, for at I skal sige sådan noget lort. Tag det bare stille og roligt. Ikke fordi jeg skal skynde mig, når jeg fører. Jeg kan se, så er der straffe. Det var ikke det, jeg skulle sige, men det er det, der er. Jeg skulle helt over i højre krog. Troede det ville være lidt mere, men der var det jo, så det vil gøre det. Men ikke lige det, jeg gik ud efter. Det er fint. Som jeg sagde, jeg tager bare stille og roligt. Det er fordi, at jeg skal skynde mig, som om jeg er 5-0 bagud. Var der ikke lige noget der, dommer? Rigtig godt reddet før mig. Han er også ret god. Men det er ikke derfor, jeg valgte det her hold. Bare noget, jeg havde tænkt mig. Fordi at godt nok. Rigtig godt skal. Hvis jeg lige fik 2 sekunder mere, så ville det have været det. Men ja, det var kampen. Vi vandt 2-0. Vi ses i menu, hvor jeg viser den næste kamp.